Lad os snakke lidt om kongruens. Kongruens, det betyder i virkeligheden lige med, når vi taler om figurer. Hvis vi i algebra har to ting, der er lige med hinanden, betyder det, at vi har to mængder, der er lige store. Når vi i stedet taler om figurer, og vi har to figurer, der har samme størrelse og udseende, så siger vi, at de er kongruente. De er kongruente. Vi har et simpelt eksempel her. Vi har en trekant her, og vi har en trekant her. Hvis man kunne dreje de her to trekanter, ville de være magen til hinanden. Så ville de være magen til hinanden. Man kan dreje figurer lige så meget, man vil. Man må dog aldrig ændre længden af siderne eller vinklernes gradtal. Man kan altid dreje, vende og rotere figurer. Hvis man kan gøre det, og derved får to helt ens trekanter, så vil de to trekanter være kongruente. Så er de kongruente. Lad os give den her trekant et navn. Vi kalder den trekant ABC. Og den her kalder vi X, Y, Z. X, Y og Z. Og lad os snakke lidt om de to trekanter. Hvis man vil skrive, at noget er kongruent, bruger man et specielt tegn. Det er et limet tegn med en lille bøjet streg over. Det skriver man sådan her. Hvis vi ved, at trekant ABC er kongruent med trekant XYZ, så ved vi også, at deres tilsvarende sider har samme længde. Vi ved også, at deres tilsvarende vinkler har samme gradtal. Hvis vi ved, at de to trekanter er kongruente, ved vi eksempelvis også, at AB, så ved vi, at AB er lig med XY. Længden af linjestykke AB er lig med længden af linjestykke XY. Vi går ud fra, at de to sider er tilsvarende sider. Og det kan man se på måden, vi har skrevet trekanterne op på. A svarer til X, B svarer til Y, og C svarer til Z i de to trekanter. AB har altså samme længde som XY. Hvis man ikke har forskellige farver, kan man vise det på den her måde. De her to linjestykker har altså den samme længde, de er lige lange. Vi kan også sige, at linjestykke AB er kongruent med linjestykke XY. Linjestykke AB er kongruent med linjestykke XY. Kongruens ved linjestykker betyder, at længderne er ens. De her to ting betyder altså det samme. Hvis et linjestykke er kongruent med et andet linjestykke, så betyder det, at deres længder er lige med hinanden. Okay, lad os prøve at gennemgå alle de tilsvarende sider. Vi ved også, at længden af BC er lige med længden af YZ, og det ved vi, fordi de to trekanter er kongruente. Det ved vi, fordi det er tilsvarende sider. Vi kan lave to streger her for at markere det. Og til sidst er der den tredje side. Vi ved også, at den side vil have samme længde på begge trekanter. Vi ved altså, at længden af AC er lige med længden af XZ. Med længden af XZ. At trekanterne er kongruente fortæller dog ikke kun, at siderne har samme længde. Vi ved også, at hvis vi har to kongruente trekanter, vil alle tilsvarende vinkler have samme gradtal. Vi ved altså, at den her vinkels gradtal vil være lige med den tilsvarende vinkels gradtal. Den tilsvarende vinkel er den her. Den er mellem den orange og den lilla side. Vi ved altså, at gradtallet for vinkel BAC er lig med gradtallet for vinkel YXZ. YXZ. Gradtallene for de to vinkler vil altså være ens. Vi kan også skrive, at vinkel BAC er kongruent med vinkel YXZ. Det er ligesom ved linjestykker, hvor to kongruente linjestykker har samme længde. At to vinkler er kongruente betyder, at deres gradstal er ens.
To vinkler med samme gradtal er altså kongruente. Vi ved også, at de her to er tilsvarende vinkler. Vi laver en dobbelt bue for at vise, at de har samme gradtal. Gradtallet af vinkel ABC af vinkel ABC er lig med gradtallet af vinkel XYZ. XYZ. Og endelig ved vi også, at den her vinkel har samme gradtal som dens tilsvarende vinkel. Vi ved altså, at gradtallet for vinkel ACB er lig med gradtallet for vinkel XZY. Gradtallet for vinkel ACB er lig med gradtallet for vinkel XZY. Noget af det, vi skal bruge meget tid på, er, hvordan man beviser kongruens. Det er nemlig fedt at have kongruente trekanter, for så kan man gøre alt det, vi lige har gjort. I starten skal vi arbejde meget med postulater og antagelser. Et fint ord for det er axiomer. Postulater er egentlig også et meget fint ord. Og lad mig lige skrive det ned. Axiomer og postulater. Det betyder i virkeligheden noget, vi anser for at være sandt. Det er en form for grundantagelse, som alle anser for at være sandt. Man kan ikke nødvendigvis bevise en grundantagelse, men man tager den for givet. Et postulat er næsten det samme som en grundantagelse. Nogle gange kan det dog være noget, vi i det øjeblik anser for at være sandt, og så kigger vi på, hvad vi kan aflede fra det. I starten af det her geometriforløb bruges begge ord dog om samme ting. Postulater og antagelser er fine ord for noget, vi tager for givet. Det er ting, vi antager uden at bevise dem. Vi starter med en antagelse og bygger på fra den antagelse. En af de mest grundlæggende og centrale grundantagelser i geometrien er følgende. Hvis to trekanter har tre sider, der alle er kongruente, vil trekanterne være kongruente. Vi kalder det for side-side-side-kongruens. Vi vil ikke bevise det her. Vi tager det for givet. Vi kan forkorte det SSS-side-side-side. Okay, lad os prøve og tegne to trekanter. Dem har vi her. Det er de her. Vi ved, at tilsvarende sider er lig med hinanden. Vi ved altså, at den her side er lig med den her side. De har samme længde. Alle siderne har samme længde. Hvis vi ved det, så ved vi, at de her to trekanter er kongruente. Vi har ikke givet trekanterne navne endnu, så vi kan ikke skrive dem op. Det her er altså to kongruente trekanter. Vi ved altså, at hvis alle tilsvarende sider er lig med hinanden, er trekanterne kongruente. Når vi ved det, kan vi lave alle vores andre antagelser. Det betyder, at alle tilsvarende vinkler også er lige med hinanden. Vi ved, at den her er kongruent med den her, de har samme gradtal. Den her er kongruent med den her, og den her er kongruent med den her. Lad os nu se på, hvorfor det her er en fornuftig grundantagelse at starte med. Lad os prøve at sige, at vi har en trekant. Vi har en trekant her. Den har de her sider. Og lad os nu se, om vi kan lave en anden trekant, der ikke er magen til den her, hvis den har sider med de samme længder. Vi skal se, om vi kan lave en anden trekant, som selvom vi drejer og roterer den, aldrig vil kunne blive til den her trekant. Vi ved altså, at den anden trekant skal have en side med samme længde som den her. Den tegner vi her. Den har cirka samme længde. Vi ved også, at den skal have en side, der er den her længde. Den side tegner vi her, så det er lidt mere interessant. Vi tegner siden her med samme længde, men vinklen er anderledes. Vi ved også, at trekanten skal have en side, der ser sådan her ud. Den tegner vi her. Den har cirka den her længde.
Det her er tydeligvis ikke en trekant. Hvis det skal være en trekant, skal vi forbinde de her to punkter. Og det kan vi kun gøre på to måder. Vi kan dreje de to streger den her vej. Hvis vi gør det, så får vi en trekant, der ser sådan her ud. Det er en trekant, der er roteret og vendt om i forhold til vores oprindelige trekant. Hvis man roterer den og vender den om, vil den være magen til. Vores anden mulighed for at forbinde de to punkter er at dreje dem den her vej. Så vil den gule side være her, og den lille side. Og den lille side vil være her. Det var ikke lilla. Den lille side vil være her. Hvis vi gør det, skal vi kun dreje trekanten for at have to ens trekanter. Det her er ikke et bevis, men en grundantagelse. Det er et fornuftigt sted at starte. Hvis alle tilsvarende sider er lige med hinanden, vil to trekanter være kongruente. Hvis to trekanter er kongruente, så ved vi også, at de tilsvarende vinkler vil være ens. Jeg håber, det her var lærerigt. Vi ses i næste video.